shit! Det her, det er min mor og min far. De bestiller helt vildt meget nyt tøj hjem fra nettet. Har de brug for alt det tøj? Nej, overhovedet ikke. Men det, de har gang i, det er et kæmpe stort problem for klimaet. Så hvis mine forældre og alle jer andres, der køber lige så meget tøj, skal knække klimakoden, så må vi gøre noget. Nu! Hvad så, mor og far? I ved godt, at det, I laver lige nu, er med til fuldstændig at smadre klimaet, ikke? Altså, I er godt klar over, at tøjproduktion er den næst mest forurenende ting i verden, ikke? Åh, for helvede! Hallo, hør, man bruger så sindssygt meget vand på at producere tøj. Faktisk bruger man 1500 liter vand på bare at producere én fucking t-shirt. Kæft, de er fede, de der sneaks. De er pissegrimme. Mor, far, seriøst. Nå, skal jeg klare den her? Så må jeg jo hjælpe jer, når I ikke selv kan. Shit. Det er sådan, den kan stå eller sådan. Kan du? Okay, jeg prøver den. Jeg har ved hjælp af teknologi kodet min mors og fars computer til at give dem stød, når de skal bestille tøj. Smart, ikke? I derude kan også være med i konkurrencen Knæk Klimakoden med tekniske opfindelser, der kan gøre jeres forældre mere klimavenlige. Og når ja, så kan du faktisk også vinde 15.000 kroner til en oplevelse i din klasse. Det eneste, du skal gøre, det er bare at sende din tekniske idé ind, som kan hjælpe dine forældre. Du kan læse meget mere lige her. Og husk at subscribe på kanalen. God klimaknækning derude.